Hej og velkommen til min slægtsbarntur. Lad os starte. Her har vi vores vognområde og springområde. En ponyvogn, som jeg har fået. En racervogn. Nogle spring. Her har vi en stald. Nogle stadholdere, grimeholdere, lidt af hvert. Her har vi Nicoline og de 3 kattekillinger. Det her er Buller. Ja, Buller. Anna. Og så den sidste, det er Nadia. En meget sød kat. Og ja, noget vognseletøj. En strilkasse. Her har vi Black Beauty. En meget smuk hingst. Isabella. Min dressurhoppe. Og min nu skal vi se. Det var Lynel. Så har vi en folde. Joey, min allerførste hest. Gray, en af mine yndlings. Og så har vi Lyn. Han er ikke så pæn. Og det er Storm. Og Flika. Noget venner med. Det er de brug for jo. Så har vi lige den anden stald. Og Plet. Med en fin knapstor. Og her har vi Baloo. En dressursadel. En springsadel. Meget fint. Og nogle foderpakker. Tingene der. Horse Champion Mix. Pony Champion Mix. Og en Horse Craft Mix. Og en Pony Craft Mix. 2 af hver selvfølgelig. Jeg har selv lavet dem. Og jeg arbejder på at få noget fyld i dem. Noget foder til Baloo. Prinsesse. Min yndlings. En af dem. Så har vi nogle medaljeting der, som mange af mine heste har vundet sammen. Dem er jeg meget glad for, og har selv lavet dem. Og så har vi en springhovedtøj. Et dressurhovedtøj. Og en ting jeg ikke kan huske hvad hedder til at spænde sadlen bedre fast med. Så har vi nogle poser og nogle grimer. Flest af det selv. Her har vi vores hylde. Her ligger der bandager, som I kan se. Meget fint, og så lavet dem. Og her har vi nogle ting og sager, som er i stykker. Undtagen en. Nej, 2. Det er det, hvis man skal lade hesten ansætte til vognen. Meget smart for det. Og hvis man vil ride uden sadel, man gerne vil have noget under sig stadigvæk, så har vi sådan en. Og så har vi mit hovedtøj her, der er i stykker. Vi mangler pandebåndet og næsebåndet. Lidt surt. Og så har vi det her dækken, som jeg er kommet til at rive i stykker. Ups. Se, lige der. Kom til at rive den af. Men ja, så lægger vi lige den ind på plads. Den der. Det var så den stald. Lidt flimrende. Så ja, noget foder selvfølgelig. I alle bakser. Den har lige lidt andet end de andre. Og der lå Nicoline på gulvet. Meget fint. En strilkasse. Hvis jeg har glemt at sige det. Så har vi vores stald, hvor vi har 2 ponyer og min yndlingshest i. Med noget foder. Hø, græs og gulerødder og en vandspand, som I ikke så godt kan se. Det var lidt bedre. Lidt sort. Og ja, lad mig se. Så har vi Molly, min fine lille shetlanderhoppe. Hun hører med, det er den jeg plejer at bruge ved ponyvognen. Hun er rigtig, rigtig sød. Nogle planter, noget hø. Og en anden sjov plante. Jeg tror det er en bregne. Og så har Daisy, min første shetlanderhoppe. Hun er rigtig sød. Og min yndlingshest, Salsa. Min Tennis Walker hingst. Han er meget flot. Og der har jeg hoppen. Jeg arbejder på at få følge. Og ja.
Hvis vi lige tager den her af ham. Sådan ser han ud under hans dækken. Og så her har vi Jennifer, min springrytter. Hun plejer at bruge dressurdeltaget. Og vores Maria, hun plejer at bruge springdeltaget. En eller anden sjov årsag. Og så har vi en låge. Den er meget smart fundet på. Så åbner man bare lige sådan, og den lukker den igen. Og husk at putte hængslet på, så hesten ikke render ud. Selvfølgelig jo. Og nogle vandspand i vores fodrum, og en firfork, som det ligner, en kost, en plante, de 2 spande igen, noget hø, nogle gulerødder, og nogle mærkelige mixed hængstof fra Playmobil. Ja, hvis ikke har bemærket det, den fra en eller anden Philips DVD-maskine. Og her har vi en lille kiste. Der er der nogle små godbidder i. Meget spændende at kigge ind i stallen. Det var en lille fejltagelse, jeg med det. Min kat skubbede til mig. Og så har jeg John. Han er ridelærer. Og noget havre. Og en eller anden mærkelig skovltingst. En lille strilkasse og en større strilkasse. Nogle balsam og shampoo og hovedolie. Ja. Og så nogle salat, rødkål og et eller andet mærkeligt. Og nogle juice. Og her har vi Salsas kasse. Så når han er ude til konkurrence, så plejer vi at putte hans dækken og Dream her i. Og sadel og hovedtøj, det tager vi bare med ved siden af. Jeg arbejder på at få en hestevogn. Nej, ikke hestevogn, hestetriller. Og hans præmier, dem har han vundet. Ja, det var vist det. Så tror jeg, det vil være til et overblik over det hele. Den første stald, folden, og den anden stald, og ponyheststaldfold tingest. Har ikke helt fundet ud af, hvad det er for noget stas. Men ja, det var det. Tak fordi I så med.